Hvis det bare, vel? Skal vi ikke... Nå, nu har vi lige fået DR3 med. Vi har set på livestream indtil nu, så velkommen til alle seerne på DR3. Jeg sidder sammen med Hej Matematik. Nikolaj, han har fødselsdag, han bliver 30 år. Søren, han har fået 2 nye tatoveringer på underarmene. Og det er 7. gang, Hej Matematik skal spille på Skanderborg. Gutter, I skal på om et kvarter. Ja, jeg kan godt mærke, at det... Du er ved at være der. Ja, det begynder at være vigtigt nu. Du har fået en gin. Tager du lige lidt af ginen inden? Nej, jeg har ikke taget noget gin her. Du tager altid en rom, før vi går på. Præcis. Det er sådan et ritual. Ja. Okay. Ellers ikke noget. Men vi har sådan nogle, ja, så er det fleste bands har, sådan ritualer, man gør, og som bare skal være der hver gang. Må jeg se ritualerne, når de nærmer sig? Ja, ja. Du må godt gå med om bagved. Må jeg gerne det? Jeg skal nok lade være med at sige noget. Ja, det er det. Det må du gerne. Nå, skide godt. Hvornår er det tid? Hvornår går man derop? Står man? Man står ikke derop, vel? Det er også snart. Ja. Så vi hænger lige derop en lille smule. Ja. Lige kigger hinanden i øjnene. Ja, sammen med hele holdet, ja, og så videre. Hvad med hår og sådan noget? Er alt, som det skal være nu? Er I helt... Nu spørger på den måde. Er det så ikke? Eller hvad? Nikolaj sidder sgu godt. Nikolaj, dit sidder faktisk... Det er højt. Efter 4 numre, så ligger det som en klatkage over hovedet på mig, så who cares? Altså Søren, du, må man sige, er rimelig rutineret koncert. Hvad hedder det egentlig? Musiker til koncerter, ikke? Bliver man aldrig træt i maskineriet? Altså, kan man fyre den lige så meget af hver eneste gang? Ja, det ved jeg ikke, om man kan. Men jeg synes, at i forhold til jagtkvartiden og sådan noget, hvor vi spillede sindssygt meget, så tror jeg, at man, jo ældre man bliver, nyder man det måske lidt mere. Og hver gang er lidt speciel. Og så elsker jeg at spille med Matematik. Jeg synes, vi er blevet rigtig gode. Så det er en stor ting hver gang for mig. Og så er der en anden ting, som jeg også... Det er, man er også lidt nervøs hver gang. Det er ikke sådan, at det kører på rutinen på nogen som helst måde for mig i hvert fald. Jeg vil bare sige, at du giver den jo monster meget gas på scenen. Giver Søren mere gas, end du gør? Ja, jeg står også bag keyboard og kan ligesom bruge det som undskyldning for ikke at hoppe helt lige så meget som Søren. Men og det synes jeg sgu kun, du... Det bliver vildere og vildere faktisk. Ja. Det er godt. Ja, det er jo derfor, jeg har ikke den store, store stemme. Så derfor kan jeg tillade mig at hamre lidt mere rundt end Whitney Hughes. Det gør i hvert fald, du ikke bekymrer dig så meget om, at hvis jeg gør det, så går det nok ud over næste linje. Ja, det gør det alligevel. Ja. Sådan. Altså, prøv lige at se gutter derud. Solen skinner ned, ikke? Perfekt det her. Det er sindssygt en god start, det her. Og ja. Hvad er det med smukfest? Altså, der er jo alle mulige andre steder, men hvad er det? Der er noget magisk, ikke? Altså, kan man sætte finger på, hvad det er? Hver festival har ligesom sin atmosfære og miljø og så videre. Og det, der er virkelig stærkt ved smukfest, det er det i en skov. For det betyder virkelig noget, at man er omgivet af træer og... Der er sådan en kærlighed, som er helt unik, synes jeg her. Det er bare skønt. Okay, nu er der 11 minutter til, I skal på. Ja. Jeg holder mig lidt bag. I går foran. Jeg følger efter. Man tør ikke lade sin telefon ligge der. Jeg skal nok lade være med at stjæle Søren Rasmussens telefon. Måske der var nogle rimelig grinerende billeder på telefonen, og noget, man ellers kunne have snadet lidt i. Nå. Men vi har fået lov til at følge Hej Matematik helt op til, de går ind og spiller det første nummer. Og de har altså sagt, at der er de her ritualer, så dem skal vi egentlig bare være med på. Så lige nu er det bare... Tænd du den i den forkerte ende? Søren kom til... Han tændte sin cigaret i den forkerte ende, og det er altid lidt kikset. Hov, jeg har ellers en underbær. Men jeg havde ellers taget en lille skarp med, hvis de vil have, men det ligner ikke, at de er lige i det skarpe humør, altså hvad sprutten angår i hvert fald. Nå, og det, de laver lige derinde, det er lige, at de står ligesom og øver nogle linjer, kan jeg høre. Nikolaj, han står lige og synger lidt. Hans musiker står lige og... Hvad de egentlig laver, ved jeg ikke helt, men det ser ud som om, at de står lige og øver sig lidt. Nå, nu synes jeg, vi skal gå ud i solen simpelthen. Jesper Vindsen fra DRD, han står stadig og keder sig. Ja, men nu er solen kommet. Jamen, det solen har hele tiden været her jo. Den har jo bare været gemt bag en skye. Ja, det kan man sige jo. Så, hey, vil du have sådan en her? Det vil jeg sikkert gerne. Ja, det vil jeg gerne. Gud, hvor var det lækkert. Må vente lidt med den. Du skal hele vejen hjem. Du tager den først. Så det er ting, du får jo.
Præcis. Vi talte ind til der tre-seerne, så talte Jesper og jeg tidligere om, at du får ting, og du tager gerne imod gratis ting. Ja, ja, det gør jeg. Så nu har du taget to underbær. Man skal stole på tilværelsen, ikke? Og det vil sige, at hvad tilværelsen giver, skal man tage imod. Man skal også give, men man skal ikke gå rundt for at give for at få. Man skal ikke få for det, efter at skulle tro, man skal give. Det foregår for forskellige kontorer, det hele. Det vigtigste er bare, at man giver. Ja. Du har mange dybe ting. Du har mange dybe ting. Og jeg har en til. Ved du hvad, den kan du også. Nu har du tre underbær, du kan drikke, når du... Hvor mange af de der? Tre underbær, du kan drikke, når du kommer hjem igen til København, ikke? Tak for det. Så. Nu. Altså, Nikolaj, hej matematik, 50% står der. Søren går deroppe. Nikolaj, er det nu, vi skal derop? Ja, øjeblik. Nå, men så lad os måske lige gå op til Søren. Og altså, hvis det var mig, der skulle på at spille for... Ja, altså, der er 28.000, som har købt partout-billetter, altså hele ugen, ikke? Så lad os bare sige ungefær dem, der også har købt dagsbilletter og så videre, måske er der 35-40.000, ikke? Og jeg vil godt vide på, at der er rigtig mange af dem, der skal se Hej Matematik lige nu, og hvis det var mig, der skulle op og fyre den af for så mange mennesker, så vil jeg også... jeg vil måske være inde i en eller anden form for boble, og virkelig bare, please nu, husk hvad jeg skal sige, husk hvad jeg skal sige, og hvordan byder man velkommen, og de tekster, man skal huske, og alt sådan noget. Men det kan man sige, er jo ikke min hovedpine lige nu, det er jo Hej Matematik, men de virkede glade, friske, klar. De vil bare ind og have en kæmpe fest. Og nu er vi i maskinrummet igen, og Søren han går der. Han går dernede. Så måske vi bare lige kan gå ned til ham lidt og se, hvad der sker. Tidligere der var Anders Hagen ude og gå lidt rundt på pladsen, og han... Hej Søren. Hej. Hej, hej. Nom. Han holdt røgen inde. Jeg måske ved hans mor og far ikke, at han ryger. Da han gik forbi, så holdt han ligesom røgen inde i munden. Men selvom man er stor rockstjerne, så har man stadigvæk nogle hemmeligheder fra sin mor og far. Nå, men så kan vi stå her. Men Anders Hagen, han gik altså rundt på pladsen og mødte René Diff, som står hernede og sælger sine chips og hans opfundne salsa. Så to fra Aqua har vi mødt i dag, og det er gået hver sin retning på en eller anden måde, kan man sige, uden at have sagt for meget. Nå. Det der, det ligner konfettirør, der er sat sammen. Måske er det bare konfettirør, man har sat op i sådan en der, og så er der en, der hiver i snoren, og så puff, så ryger det ud over det hele. Nå, lad os lige gå lidt mere rundt. Når nu vi endelig har muligheden for at stå... Hov, prøv lige at se her. Der står... Jeg er ikke så tysk, men det er i hvert fald verboten til roken, pyro. Så det er altså fordi, det her alt krudten skal skydes af. Så her må man altså ikke ryge. Aha, det var derfor så han restede, han holdt røgen inden, fordi han ikke ville afsløre sig, at han altså ryger der, hvor der er krudt og kanoner. Nå. Vi kan også se, om vi lige kan gå ind og sige hej til nogle af de her teknikere herinde. Hov, nu er de herovre. Så har vi stået derude og snakket om rygeforbud. Nu drikker de deres lille rom, og det var altså den obligatoriske rom, de skal drikke, inden de skal på. Den drikker de nu. Så er I... Okay. Så det så nu får de lige rommen. Har du også fået rommen, Jesper? Nej, men der er et eller andet med mig. Underbær og rom. Det er efter. Det er efter, okay. De andre lige drikker lidt rom inden. Ja.
Men jeg er med i cirklen, men jeg er bare ikke med til at drukke. Hvornår kommer de andre ritualer, de laver? Jeg ved ikke, måske nu, jeg ved det. Men mig og Jeppe, vi er bare sådan nogle... Nu. Fyr den af. God koncert. Og så går vi lige til side, så kan de lige hygge sig lidt. Og nu skåler de. Ønsker hinanden en god koncert. Og nu er det et af de ritualer, som de altså har. De har drukket deres rom, og nu laver de ligesom det der klassisk. Sådan. Altså et lille form for håndbold, hvad hedder det, et slogan, hvor man ligesom fyrer den af. Så kan de lære det, katte, så kan de lære det, katte, så kan de eddermane med rock'n'roll, et eller andet, lære det, katte. Og nu krammer de lige hinanden, og så er de altså klar til at fyre den af. Mange af dem, halvdelen af dem, har solbriller på, og det er jo det, der er med rockstjernerne, og de er på scenen, selvom solen ikke skinner, så er der altså solbrillerne på. Men de ser godt ud, ikke? Sorte skjorter og vest på. Flot hår, slips, det hele det sidder der lige, som det skal. Nå, men nu skulle vi også trække lidt ud, fordi nu vil de gerne bare lige kramme hinanden og lige have nogle minutter, inden de går på. Og de går altså på om 3 minutter. Måske vi skal gå ud og så se dem gå på scenen. Så skal vi lige gå ud af dette her stageområde, og så går man ind i det, der hedder backstage. Eller kan vi gå den her vej, mand? Ja. Hej. Dag. Så er vi et sted, som... Åh, oh, der har jeg Matematiks kæmpe lastbil med deres udstyr. Og det er Matematiks lastbil i midten. LOC, han topper den. Han har 2 lastbiler. De sidder ligesom sådan, som sådan et grillspyd. Hvor Hej Matematik hygger sig inde i midten, ikke? LOC, han er ude i siden. Nå, lad os lige gå her. Vi kan ikke lige finde ud af, hvor vi skal gå ud henne, men vi tror, det er hernede. Og som sagt, så er det altså Hej Matematiks 7. koncert på 8 år her på Smukfest. Så de er, må man sige, rigtig rutineret i at skulle spille på Smukfest. Og Søren Rasted sagde, at det, der ændrer sig hver gang ved deres koncerter, er, at, man kan sige, at den her koncert, der har de dansere også med, var det, han sagde. Det bliver meget spændende at se. Og så har de selvfølgelig også noget nyt materiale. Og det helt store er det der kæmpe hit med Jesper fra DRD. Jesper Bind, så ikke ordinær. Faktisk et rigtig, rigtig godt nummer, må man sige. Nå, nu er vi kommet ud på festivalspladsen. Og altså, det er som om, der ikke er sådan så mange mennesker endnu. Men prøv lige at se her. Nu er folk i gang med hej. Skal I med og knæppe nogle bitches? Nej, det skal vi ikke. Ellers tak. Det var simpelthen det fedeste. Han ligesom, hvad skal jeg sige? Nu kommer der endelig en mikrofon og en kamera. Det var det. Det kunne blive til. Så. Peter Palshøj og Jørgen Rislund er presenter og præsenterer altså Hej Matematik nu. Det kan i hvert fald ikke være bedre. Kom nærmere. Vi er i gang med det, vi kalder for Smukfest 2015. Hvis der ikke er nogen af jer, der var til stede her for et par timer tid siden og se vores åbning med Anja, så kan jeg sige, at det var skide godt, men nu kan det godt være, at det går an og bliver lidt vildere. Kunne I tænke jer det? Vi har hele 5 dage herude i skoven, hvor vi skal møde ensembler, orkestre, grupper,
solister, kunstnere og popstjerner er næsten hvilken som helst tænkning om som andens nogens karriere. Nå, lad os lige gå ned og tale med en af publikummerne hernede. Vi kan lige nå måske et spørgsmål, inden vi går på. Den så godt, som kommer her. Hej, må jeg spørge dig om noget? Måske. Hvor sidder jeg? Nej, jeg skal nok lade være med at tage øl. Nå, hej Matematik, er du fan? Ja, jeg kan godt lide dem. Hvad er det, du godt kan lide dem? Jamen, de har et godt repræsentar, altså forskellige numre og så videre, så det er godt live mod band at høre. Skal I sidde ned? Det afhænger af, hvis folk rejser sig, så rejser vi os også. Vi føler. Nu kommer de, nu rejser folk sig op. Skal vi ikke rejse os? Det gør vi. Jo, kom nu, se. Man skal stå op til en koncert. Meget pulserende stemning. Der er ikke rigtig nogen af bandmedlemmerne, der er på scenen. Men lige om lidt, der må de næsten komme. Nå, kan du have en skøn koncert? Tak i det måde. Tak. Og nu får jeg altså Hej Matematik, de spiller, de går på om 2 sekunder, og den koncert, den kan I se over på livestreamen. Vi ses. Skal du op? Op og nedråb, vi kan give dig nyt.
I råber høj, høj. Vi synger høj, matematik. I siger hej, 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 hej. Op, rum, ned, rum. Vi kan give dig nyt håb. Oplev til liv. Vi kan give dig nyt liv.
hvad du kan. Giv mig alt, hvad du har i dig. For baby, livet skal leves nu. Og det er dig, der tænder mig. Vi bølger over Michael Harding med style. Smiler bredt, kærlighed. Til en sang, der er banket rundt i min skal. Ikke i mit ed. En fucking pop sang. Lad mig høre, jeg skælder mig om! Vi sætter så fast. Ind! Stop! Vi sætter så fast. Hold så kæft. Hvilken dag? Hvilken sted? Fuck, hvor bliver det fire gode dage. Det her er ikke bare en særlig dag for jer og for mig. Men det her er en speciel dag for Nikolaj. Han fylder nemlig 30 år i dag! Okay, Prøv lige at høre. Det var meningen, jeg ville sige tre hurtige og en lang. Skal vi ikke lige lave det? Og så er det overstået. Nikolaj Lenge, hurra! Hurra! Hurra!
du. Ingen større nåler og en varm luft blæser på mig. Jeg ser en tegning med en rød prik. Hører jeg centerchefen underskriver på et lille skridt at cigaretter, hunde, øl og skateboard ikke er tilladt. Og dufter godt af brød og læder og lidt af parfume. Går kigger ned, for det er god centerkutyme. En strøm af mennesker og børn, der cirkulerer. Lidt mere end som livet, jeg kan kapere. Et ugeblad, en bamsefad, serveres næsten iskoldt. Imens et tv følger med i røven på en fodbold. Ved du, og siger ved du. Fødder først i morgen, ah! Morgen har vi fri dag. Denne uge fejres fødselsdagen her hos Fugger. Vi er med sans for priser, ved hvornår man rykker. Her er der skifte rum i kælderen, her er der pigepladser på taget. Det er her, at børn i min købsvogne, det er den med flaget. Her er der weekendshow med kæmper tv, der klasker sig på låret. Og Candice Jane, de spiller op til fest på Centertorvet. Så ved du, ved du, ja baby ved du, ved du, ved du hvem der er på tår. Toppen! Smil tør mig op igen, op i mit stille sind. Oh yeah.
og sig til mig, at du elsker mig, så skyerne de fjerner sig. Oh yeah. Storm på til telefonen. Hey nu der, er der nogen? Oh yeah, oh yeah. Dit blik tømmer op igen, og i min stille sind. Total tilfældighed er stadig på Skanderborg. Og sindssygt fantastisk at stå her. I skulle se jer selv. Det her, det bliver en fantastisk festival. Det ved I godt. God damn! Og hvis det ikke bliver, så er de kraftede at rømme lære, det kan de! Og jeg skulle lige til at sige, alle dem, der ikke er her, de kunne kraftede med lære, det kunne de. Jamen! Topmodel, modeblad, dyrt hotel. Uh-oh, yeah, yeah. Let klub, kamera, China White, bordel. Uh-oh, yeah, yeah. Stilen den er lagt, med billedet er nyt. Uh-oh, uh-oh, yeah, yeah. Polaroid, my company, me, go, go. Photoshop, bad boy, Monaco, freak show. Det her er funky, det her. From power shot. Ooh, yeah, yeah. Forsyde, luksusliv, kærlighed, overkrop. Ooh, yeah, yeah. Stilen den er slidt, men formen er ny. Ooh, yeah, yeah. Kåk, kæd, kæd, ryd.
det kan de. Så kan de edder og Rick Brother Madalera, det kan de. Tusind tak. Så kunne de kraftedeme lære det. Så kunne de kraftedeme lære det. Nu ved jeg godt, det her, jeg skal til at sige, det er så lidt rock'n'roll, som overhovedet kan være. Er der nogen af jer, der er født og opvokset i et smønt, dejligt parcelhuskvarter? Nå, okay. Det er vi nemlig også, og det har vi skrevet en sang om. Den hedder Legendebørn. Og det vil jeg også gerne have, I skåler med på. Let's go.
Skanderborg. Kommer du ikke lige herud, Nicolaj? Jeg synes bare, at tiden går så hurtigt. Jamen, jeg har kommet herud. Yes. Lille chefen. Hej, det godt. Skal vi ikke lige runde et lille stille hjørne? Denne her ellers intense koncert. Måske for vores skyld. For et par måneder siden, der blev vi spurgt af P3, om vi ville lave en version af Ulige Numres København. Kender I den? Jeg kan godt sige, at da vi blev spurgt, så var selvfølgelig vil vi det. Det er et mega fedt nummer, synes vi begge to. Og det var med en vis ærefrygt, at vi gik i gang. Og vi havde kun 2 dage til det. Det er blevet til et helt andet nummer. Men vi synes, at det er rart at spille. Så den kommer her. Du har danset med mig i 20 år. Du har lært mig dit trin. Jeg følger, men ikke forstår. København, du er kun alt jeg har. Og dine øjne lyser mig hjem, når jeg får nok. Jeg har et lille problem, jeg ikke kan finde, før du viser mig, hvor du gemmer hen. København, jeg er din sidste søn. Jeg får nok. Den næste sang, den har jeg glædet mig til. Har du blevet varm nu, hva'? Den her sang, den er skrevet på en vinterdag. Men det her i øjet! Prøv at høre. Det er lige præcis det her, vi havde i tankerne, da vi skrev den her sang. Det bliver en god dag, det her. Maria har sin ekskæreste stjernetegn på sine fødder, tatoveret i sort flæk. Jep, og hver gang hun møder en ny, så holder hun igen og hænger fast i fortiden. Hun mister troen på kærligheden for år siden. Mig, jeg efterhånden bare en bunke tvangstanker. Jeg er et omvandrende problem, der ramler ind i andre.
Den ene er mere fucked up end den anden er. Det bedste jeg kunne gøre for hende var sikkert at lade hende være. Men så igen er der sekunder hvor hun smiler, og jeg tænker at hun egentlig er så smuk. Det udligner alt det grimme i mig. Minus og minus giver plus. Jeg er ligeglad med den fingerring, jeg er ligeglad med den tusser. Hvem hun var i går, fordi i dag der er hun kun min. Hun ligger her min lykkepille. Min medicin og hvad der sker i morgen. Hey, det tager vi som det kommer. Glem din vinterdepression og få lidt sommer. Det bliver en god dag. Jeg vil elske alt den bringer. Det bliver en god dag. Med dig, med dig, med dig, med dig. Jeg vil gå på solens stråler. Jeg vil se det på din sky. Det bliver en god dag. Med dig. Hun siger at hver det bånd vi binder, det skal en dag bindes op, og hver det kærtegn, det kan jo koste ar på hendes krop. Hun siger, at hver gang, at man satser på en ny, så er der kilometer ned fra den der lyserøde sky. Næse ned i asfalten, kærlighed gør ondt, når et liv fuld af minder forsvinder på et sekund. Og der er langt flere grunde til at stoppe, end der sikkert er til at fortsætte, men for helvede, når hun ligger der. Så fuck det vintervejr, der banker rundt i hovedet på når hun, ja, hun er som en streg på solskin, der gør hans uddummer. Vi er ikke et parforhold, hun har et parforhold. Og jeg kunne brænde mig på hende, og hvis jeg bare var kold, så havde jeg sikkert sparet mig selv for besvær. Men man skulle være det skræmt, hvis man ved det. I dag der er hun min, vi tager i morgen, når den kommer. Glem din vinterdepression og få lidt sommer. Det bliver en god dag. Jeg vil elske alt den bringer. Det bliver en god. Solen stråler, jeg vil sidde på din sky. For det bliver en god dag med dig. Det bliver en god dag. Du min dag, vi tager et morgen, når den kommer. Det bliver en god dag. For efter vinter kommer sommer. Jeg vil gå på solen stråler. Jeg vil sidde på din sky. For det bliver en god dag. Og hvis du ville, kunne vi køre ud i verden nu. Os to på en motorvej. Vi stikker af nu, du og jeg. Og hvis du ville, kunne vi køre ud i verden nu. Os to på en motorvej. Vi stikker af nu, du og jeg. Det bliver en god. Jeg vil gå på solen stråler. Jeg vil sidde på din sky. For det bliver en god dag med dig. Det næste nummer er fra vores nye EP. Det mangler at sige tak. Skanderborg, tak. Okay. Det er hans fødselsdag. Ja, ja. Hold kæft, hvor er I gode. Hvor er I dejlige at spille for. Jeg bliver lige nødt til at sige det igen. I er fandme et dejligt publikum. Nå, hvor jeg kom fra, var. Ja, det er I fandme. Men jeg er bange for, at andre kommer til at sige det her. På den næste sang, den hedder Jo Tak, og den er fra vores nye EP. Selvfed. Derfor synger vi Hej med Tik. Måske en af de sange, jeg er allermest stolt af, vi nogensinde har lavet i New Line. Bare lidt funky. Det er ellers ikke så meget til, men når den er elektronisk, så virker det. Tak Gud for hej matematik. Tik. Hvem er det band, der gør dig glad og får din krop til at hoppe? Hvem er tilbage på din hitliste og ligger i top? Vi giver dig hej, hej matematik. Vi siger hej matematik. Du råber hej matematik. Tik, tik. Vi er de skiglade, lalleglade, guldplade dreng, der laver sol.
skin der, hvor alle andre drukner i regn. Lad mig høre dig sige hello mathematics. Tak. Hello mathematics. Jo tak. Hello mathematics. Tak. Hello mathematics. Jo tak. Tak du for high matematik. Give like you're dying. Dance, dance, dance. Tak du for high matematik. Von tæsk og hils til du går amok. Hvem fyrer op i hver en festival og brænder din klok? Vi giver dig hej, hej matematik. Vi siger hej matematik. Du råber hej matematik. Tik, tik. Vi er de skæve originaler. Din musik er skort. Vi er det bedste live orkester. Hvor sokker for hårdt. Lad mig høre dig sige hello mathematics. Hello sprang. Luften blev så elektrisk. Alt eksploderede bare. Kroppen fuld af endorfiner. Fantasien red med mig væk. Hvorfor skulle jeg pludselig videre? Du var smuk, sjov, lækker og fræk. Oh, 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 oh. Jeg flyver rundt ud i rummet. Brygge. Havde røget på en Grandmaster Flash. Hele verden blev elektrisk. Hele rummet fyldt op af bas. Var som op på Akkebrygge. Smukke piger overalt, hvor jeg så. Kunne jeg pludselig pludselig videre. Yeah. Oh, baby, kom med at stå. Oh, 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 oh. Jeg flyver rundt ud i rummet. Can't lose the
Mine damer og herrer, giv den op for Jeppe! Yo, tjek hende, hun er stukket af. Ude på gulvet, skubber til tag. Hun er potentiale, helt original. Kan vide, hvad den lille pige, man hedder i dag. Jeg snakker tøjet af hende. Hurtig sex, så er den der flot igen. Ja, du tog mig med, det hen, hvor drømmene findes. Så nu fucking flyver jeg rundt og kun tænker på hende. For du så fresh, tænker du gennem røgen, til jeg får stress. Føler kun når dine øjne, der virker det bedst. Hver gang jeg lukker min øjne, så du må væk. Helt væk, fordi du også er sex. Er I med derude? Kom nu! Op med hænderne! Fra syd til syd! Kan huske følelsen første gang I slap det ret. Det styr. Selvom den perfekt, solen rammer mit kædetræk. Jeg kigger hurtigt tilbage, for hænderne om lidt tøj. Hænderne suser i mit hår, alt i, mens min krop forstår. Godt balancepunkt, ellers gør det ondt. Og den følelse, når jeg cykler uden hænder. Jeg cykler uden hænder. Og den følelse, det er bare mig og mine venner, der cykler uden hænder. Mig og mine venner. Skal der være? Mig og mine venner. Skal der være? Mig og mine venner. Og den følelse. Spændt op i træk, stælet fuset og farven fræk. Jeg råber, her kommer jeg, the champion på Lærkevej. Alle herfra mit hud, vi er lidt en rockerklub. Op med den ene hånd, op med den anden hånd, og den følelse. Oh,
Fucking hell, det sætter hurtigt, Nicolaj. Gør det. Det var det, jeg sagde. Vi skal til sidste sang. Har du godt have, at hele den skov her råber. Oh, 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 oh. Vi siger, vi siger, vi siger, vi siger. Jeg smider sportstasken ned på de hvide kolde klinker, jakke op på knæen, blinde sko på banen. Ingen redskabsrumme, slæbe oste, blå madrasser ud til krops fysik. Ja, dig der, dig der. Nå, mig her, mig her. Ja, dig der, dig, vi siger. Kravler op i toget, højdestræk og kravler ned. Ryggrad som en elastik i fedbørnstøse politik. Det er kropsetik. Jeg løber rundt og fejer armen frem og så tilbage op i rib. Hvad melder du? Jeg kravler op, du snyder lidt med armbøjning. Jeg bøjer af en næsepille. Så kæft. Vi siger. Og jeg er bagved. Vi siger. Vi siger. Vi siger. Vi siger. Ja, herved. Vi siger. Vi siger. Vi siger.
rockstar, Lucky Luke i et rodeo. Tattoos bag et smil, Mr. Radio. Perfekt silhuet, gala uniform. Ordinær, ikke ordinær. Strang, Park, København, Colombia. Sunday, Colibri, Weekend, Mafia. Tic tak, cigaret, frøken, yber, cool. Ordinær, ikke ordinær. Lad mig høre jer! Nicolas Finsen! Og på trommer, Pøl!
Og så lad os nu slutte ordentligt af. Så I ved godt, det her bliver sgu ikke meget bedre. Og så lad mig sige, at det har været en absolut fornøjelse at skyde den her fest i gang. Se lige for helvede. Godt vejr. Smukke mennesker. Der er ingen grænser her, for der er plads til det vilde rosegård. Party on to the break of dawn. Ja! Kulør det lamper, der damper. I nat så flyver vi to, til musklerne kæmper i kramper. Der! Der er party på vinsen! Det dyrer en storm time, vi rastede på vinsen. Der! Der er party på vinsen! Storm time, vi raster og finser. Jeg forguder, alt sker når vi ser på dig. Der er noget der bevæger sig i kroppen. Al magt til hej i nat, for du ved jo hvem der er på toppen. Der! Men du er sådan tegn, vi er restet og finser. Der! Men du er sådan tegn, vi er restet og finser. Sidste gang! Tusind tak, fordi vi må starte.
Og rigtig god festival. Så skal jeg lige love for, at der blev sat ild til bøgeskoven her på Smukfest. Hej Matematik fik altså lov til at åbne hovedscenen her på Smukfest, nemlig bøgescenen. Og det er en fremragende koncert. Du så det her på DR3, og vi er med dig igen fra kl. 20. Vi sender en Teams Smukfest-program der igen direkte live her på, på Smukfest. Så husk at tune ind igen kl. 20 her på DR3. Og om et øjeblik så fortsætter vi på dr.dk/smukfest, hvor at vi blandt andet får et lille kig ind i et radiostudie her på Smukfest, hvor at P6 Speed sender debut. Men jeg synes da lige, vi skal rende herover og lige høre, hvad de her smukke piger siger til koncerten. Hvad synes I om Hej Matematik? Det var rigtig, rigtig godt. Ja. Rigtig godt. Og prøv, jeg vil lige starte med at sige tusind tak for at se med her på DR3. Husk, du kan fortsætte med at se kl. 20 på DR3 fra 20 til 21, hvor vi altså også sender DR3. Tusind tak. Ja.